Har I styr på årets nytårsmenu? I år har vi lavet en udsøgt menu hos Gastro 13. Vi har valgt at lave 3, 4 og 5 retters nytårsmenu. Udover det tilbyder vi også en vegetarisk menu samt en gluten- og laktosefri menu, så ingen rundt om bordet skal gå på kompromis. Appetizeren består af sprøde pani puri med sortfodsskinke, trøffelcreme, alla unica gammelknas og toppet med tallerkensmækkere. Årets forret er hummer ravioli med en skaldyrsauce tilsmagt med brunet smør, hertil nogle piemonte hasselnødder og grøn olie lavet på dild og purløg. Siden af forretten serverer vi et surdejsbrød med mæsk fra Bønningsø Bryghus, og hertil der har vi noget pisket smør med økologisk citronskal, masser af urter og dansk havsalt. Mellemretten består af dansk fanget hvid fisk, hertil en blomkålspuré, der er grillet hvid blomkål, der er syltet romanesco-kål, og så har vi en sauce lavet på soja og brunet smør. Hovedretten består af en oksemedaljon, hertil en sprød skal med kartoffel og havgus. Vi har også lavet en sprød kroket med braseret okse, og hertil der har vi en rødvinssauce tilsmagt med syltet sennepskorn. Desserten i år består af en rigtig klassiker. Her har vi en blødende chokoladekage med en vaniljeis tilsmagt med kardemomme og appelsinskal. Hertil hindbær, broken gel og en saltet karamelsauce. Det her var vores bud på en gastronomisk og velsmagende nytårsmenu. Velbekomme.